en gennemgang af Farvemasteren. På den sorte kasse her, så der er en knap, den tænder du for. Så i den sorte kasse, der er den her fjernbetjening. Den kan du køre Farvemasteren op og ned på. I den her kasse, så er der en adapter til trailerstikket. Og så er der det her stik her. Så hver gang du holder pause eller lignende, så sæt den lige til strøm, så den får strøm på. Så kan den godt køre en hel dag. Og så har kørt Farvemasteren helt ned, så skal den være plan med det underlag, du kører på, sådan at de to rækker rulleskær, der sidder inde under maskinen, de er lige meget i jorden begge to. Hvis du vil ændre på højden i forhold til, hvad der er nu, så sidder der sådan en skrue her, og en i den anden side, som du kan stille på, op og ned. Der er det vigtigt, at du ikke får den kørt så langt op, at den slet ikke bærer på hjulen længere. Fordi hvis den stopper med at køre rundt på det hjul her i venstre side, så trækker den ikke nogen frø ud af kassen længere, så står du ikke. Hvis du skal indstille på maskinen, om den sidder den ene eller den anden vej, så er der den topstang der, du kan indstille på, eller at du kan ændre boldhullerne helt op i trækket. Når du skal indså maskinen, så er der sådan en såtabel heroppe i låget. Hvis du vælger en fasanblanding for eksempel, det er den, der cirka passer den du har, så står der fuld open på gul yellow. Det er alle de gule her bagpå, de skal være helt åbne. Så står der for eksempel spjælposition, den skal være 2. Det er herovre på den her side. Der sætter du den til 2. Og sidst så skal du indstille gearkassen. Og den hedder 1,3 her. Så stiller du det der på 1,3. Den står på 1,1 nu. Og så kører du så bare frø i den her. Og hvis du skal bruge gødning, så er det i den her. Og det kan du indstille herover på. Og det her hjul her. Så god fornøjelse.